Hip hip og hurra! Tillykke! Du har lige vundet 5.000 kroner på MobilQuick. Jo, den er god nok. 5.000 kroner. Det havde du nok ikke lige regnet med, da du gik hjemmefra, hva'? Men du skal altså ikke se så overrasket ud. Sådan er det med Quick. 5.000 lige ned i lommen. Og tillykke med det. Og tak, fordi du spillede Quick på mobilen. Jamen, Prøv Quick på mobilen. Nu har du altid skrablod i lommen.